Men jeg lige forleder, jeg skal lige sige nogle få ord. Og det vil jeg også gerne. Det vil jeg også gerne. Primært for lige at tage det ind, at vi er i Paris, og hvor vildt det egentlig er. Taget betragtning af, at vi ikke har prøvet at være ude og lave sådan internationale aktiviteter på den måde. Og vi ved jo heller ikke nu, hvordan det kommer til at gå. Men jeg har stor tillid til holdet bagved, at det skal nok løfte. Så er der jo sådan lidt symbolsk over det her, fordi at det er 2 år siden, at vi stod op i vores udvalgslokaler over på Christiansborg. Vi kender jo alle sammen historien, så jeg er lidt træt af det. Men bare lige at sige, at det er jo ret fantastisk, den rejse, jeg har været med på fra start og så til nu. Og så kigger 2 år frem. Jeg prøver lige at tænke, altså vi stod der for 2 år siden, og nu er vi i Paris. Og hvad ved vi? Hvad ved vi helt sikkert, at der er sket?